Her har du et skab til familien med et mindre frysebehov. Skabet har en rigtig god indretning og mulighed for at indfryse en større mængde frostvarer ad gangen. Ser vi på fronten her, ser vi, at den har en flot hvid front. Den buer en lille bitte smule. Der er håndtag her i siden, og i øjeblikket er skabet højrehængslet, men det er også muligt at vende døren, hvis det er det, du har brug for. Øverst op er der manuel indstilling af temperaturen. Hvis du ønsker mere præcis indstilling, så skal du købe et termometer og putte det ind i fryseskabet, så kan du holde øje med, at den står lige præcis, som du ønsker det. Ved siden af her er der en lille knap, du trykker ind, hvis du skal have hurtig indfrysning. Skabet her har en kapacitet af 168 liter, hvilket er svarende til 11 indkøbsposer med mad. Omfanget af skabet er 1,25 højt, 54,5 bredt og 64 cm dybt. Skabet her har en energiklasse, hvilket er A+, og det er rigtig fint for et fryseskab i den her størrelse. Kigger vi ind i skabet, så ser vi, at den umiddelbart har 5 store skuffer til frostvarer. Der er rigtig god rummelighed. Udover det, så har den sådan en lille skuff her, hvor der er mulighed for isterninger eller pålæg, eller hvad man nu har lyst til at fryse ned. Alt i alt, så står vi med et skab for den mindre familie, og er det noget for dig, så er du velkommen til at kontakte os.